Det er lige nu, som jeg vil sige undskyld, fordi jeg har glemt at tage min lyd på at få fyrværkeriet indgame-lyden. Det er fandme dumt gjort af mig. Hold kæft, hvor jeg er dum. Og det opdager jeg simpelthen først, når jeg er i gang med at redigere min video. Så jeg bare lige sige undskyld, og så husk at se min vlog, og så husk at nyde videoen. Hold da helt kæft. Fuck, mit spil der ikke. Hvad så alle sammen, og velkommen til endnu en video på min kanal. I dag, der spiller vi lige noget Pyroworks. Tænker jeg kunne være meget grineren. Bare lige en lille video. Nu når jeg ikke rigtig er så meget at lave. Når man ikke må fyre noget krudt af, eller vi bare venter på, at det bliver nytår. Nu er det jo jul i morgen, så jeg tænker bare lige, at jeg vil lave en lille hyggevideo, hvor jeg spiller noget Pyroworks. Jeg tænker, i dag der prøver vi at lave et fyrværkerishow. Det synes jeg kunne være spændende. Jeg tror godt, der er lige en, der ringer til mig. Nå, det var ikke nogen. Nå, men jeg tænkte, det kunne være sjovt, hvis vi prøver at lave et fyrværkerishow. Så det tænker jeg, vi vil lave i dag. Jeg tænker lige, jeg vil starte med rosa. Jeg tænker lige sammen med jeg skal lige have noget lyd hurtigt. Nå, jeg tænker, jeg vil bare lige starte med at teste nogle batterier ud og se, hvad vi kunne bruge. Det er på T, ja. Så gør vi lige til... Vi gør det til... Hvad fanden? Midnight, yes. Så nu tænker jeg, at jeg lige finder starte med nogle batterier. Altså cakes. Vi kan tage nogle 20 mm, 20 mm og et 30 mm. Så jeg tænker, bare lige starte med det her. Så ser vi lige, hvordan det er. Okay, det der ser loot. Faktisk meget fedt. Jeg tænker ikke lige, det er det, jeg vil bruge i fyrværkerishowet. Det er sgu egentlig okay. Altså, det er meget fedt SLU-batteri. Hold det kæft. Okay. Rimelig fedt SLU-batteri, men ikke det, jeg har brug for. Så prøver vi det her. Okay, det gør nok pænt. Det der kunne vi godt bruge. Det er fandme fedt, det her. Okay. Okay, det er faktisk rimelig godt. Det tror jeg, vi vil bruge. Jeg har faktisk også bestilt et kamerastativ. Eller sådan et slags. Jeg kan holde her til min vlog. Nytårsaften, det skal jeg bruge. Ja, det tænker jeg egentlig bare, jeg vil gerne lige vil prøve. Det kommer nok på fredag, tror jeg det kommer, så okay, det går nok pænt det her. Hold det kæft. Nå, jeg tænker faktisk, at jeg er klar til at... Det ved jeg ikke. Jeg tænker bare, at vi sidder med her. Jeg tænker, vi er klar til at lave et show. Jeg prøver i hvert fald lige. Og vi går lige til sunset. Nej, vi gør det til afternoon, så vi kan planlægge. Okay. Jeg tænker, vi starter ud med sådan... hvad kan man starte med? Jeg tænker egentlig bare, at vi starter med to vinkelbatterier. Jeg tror egentlig, vi passer, hvis vi har nogle ting at prøve dem her. Ja, den tager vi lige 2 af. Her. Og så derefter går vi lige op. Så kommer der 2 her. Ja, og så kan vi tænde dem her. Okay. Jeg kunne måske også lige... Nå, jeg skal bruge sådan noget holder, det kan jeg ikke finde ud af. Okay, vi kunne også godt tage nogle fontæner herude på siden. Hold det kæft. Det er nogle zinkfontæner, det vidste jeg faktisk ikke. Der var. Bum. Så kan det være, at vi skulle tage nogle 75. Det er fandme nogle store... Så det her. Hold det kæft. Så kan vi slutte af med 2 af dem her. Og til allersidst, selvfølgelig skal vi lige have Chrysanthemum
tænker jeg er lige her. Det tror jeg bliver en 16. Hold da kæft. Så skal vi finde en 16 inch. Så vi tager den der. Og den kommer sådan op i med samme fedt nok. Hold da kæft. Okay, det er det. Det bliver et fedt show, tror jeg. Og så er det lige det med at sætte det i gang. Skal jeg lige huske, hvor fanden det er der. Det er her. Eller? Jo, sådan her. Og så skal vi også lige ændre speeden efter. Hold det kæft. Og ja. Og så der. Se det der, det tager lige 100 sekunder. Det skal gå lidt hurtigere. Skal vi herud. Sådan der. Og så den der. Og så den der. Og så den her. Og så den her. Jeg tænker, jeg lige vender tilbage, når jeg lige har lånt alt til. Jeg lige har ændret hastigheden på det. Okay, jeg har lige prøvet at lave noget hurtigt. Jeg ved ikke helt, hvor godt det bliver. Jeg kan ikke lige finde ud af det der med farten. Jeg ved ikke lige, om der er nogen af jer, der ved det. Jeg kan ikke huske, hvad fanden det er, man skal bruge. Men nu prøver jeg lige. Bare lige her for sjov. Lige at se, hvad der sker. Og så går vi i gang. Jeg flyver så lige det væk. Okay. Fedt batteri her til at starte med. Men så vil vi lige se, hvor lang tid der går, før det næste går i gang. Nu tror jeg faktisk, 2. Hvis jeg ikke... Jeg kan se, det her det er så problemet. Nu skal vi vente, og det skal vi ikke. Okay, så jeg prøver lige at fikse det her, tror jeg. Nå, vi prøver lige igen her og starte forfra. Så vi har 2 vinkelbatterier herude på kanten, som der går ind til et eller andet her i midten. Som der så går herhen til tager vi det her og det her. 2 dem her. Og som vi tager herud, så kommer der ind til 2 store her. Så der kommer op til også 2 store vinkelbatterier, så der kommer op til et krystalmodbump. Bum. Yes. Og så tror jeg, at det der skete før, det var, at jeg skal ændre det her. Sådan der. Og så tjekker jeg lige hurtigt. Forkert. Yes. Godt, nu virker det. Nå, jeg vender lige tilbage, når jeg er færdig med det her. Okay, jeg ved godt lige ikke, det er nok ikke lige bliver det pæneste, fordi det går altså sådan hurtigt. Det går fucking hurtigt. Så jeg tror ikke lige, det bliver det pæneste, men nu prøver jeg bare lige at teste ud. Se hvordan det bliver. Så kan vi altså lige lave en til. Og så husk nu at gå ned og trykke like og subscribe på mine videoer. Det vil jeg sætte så stor pris på. Jeg har lige rundet 20 subscribers, så det er virkelig stor pris på, at der er faktisk folk, der gider følge med i mine videoer. Så gå nu og smid et like, og så subscribe til min kanal. Det vil gøre mig sygt glad. Men nu sætter vi i gang. Så for satan. Okay, altid der var bare på samme tid. Okay, det bliver vildt. Hold da kæft. Oh fuck, mand. Hold da kæft. Der er krystalmodbumpen. Hold nu helt kæft. Hvad fuck sker der her? Hold. Øj, jeg lækker. Hold da helt kæft, mand.
Okay, det var så ikke lige det, jeg havde regnet med. Måske lige lidt i overkanten. Okay, så ved vi det. Okay, jeg prøver lige en gang til, hvor det ikke lige går så hurtigt. Altså, det laver jeg lige hurtigt. Okay, jeg har lige prøvet igen at stille det klar, så til at jeg kan lige... Så nu går jeg herind, så skruer jeg lige ned på speeden til... Hvad skal vi sige? Skal vi prøve at sige... 1000... Vi siger 500. Bum. Så det gør jeg også lige hurtigt. Så har jeg lige prøvet at gøre det igen, hvor at farten skulle være... Okay, jeg tror stadig det går rimelig hurtigt, men ikke så hurtigt som før. Så nu prøver jeg lige at sætte ild til det her igen. Så må vi se, hvad der sker. Nu skal jeg bare tilbage. Okay, det kan stadig alt for hurtigt. Men jeg tror måske det bliver lidt pænere den her gang. Okay, det er allerede lidt pænere. Hold da kæft. Og hvornår kommer krysantemumbomben? Det er sådan en helt stor krysantemumbombe. Crap, mand. Hold da helt kæft, mand. Er du sindssyg? Hold nu kæft. Prøv lige at se det der. Hold nu helt... Han falder næsten helt ned, mand. Og der er stadig gang herinde. Og det er det faktisk lidt pænere end før. Vil jeg sige. Ej, det er stadig, mand. Hold nu helt kæft. Det var pænt. Der kommer et tilstort. Okay. Altså, jeg vil sige, det er lidt pænere end før. Men jeg prøver lige en gang til. Lige en sidste gang. For at se, om jeg kan få den helt perfekt. Men det er stadig virkelig pænt. Det må jeg sige. Det er så også nogle rimelig store batterier. Så var den færdig. Og nu prøver jeg lige at holde det stille op igen. Og så må vi lige se, hvordan det bliver. Og nu gør jeg det lidt... Jeg gør det lidt, lidt hvor det ikke går lige så hurtigt. Så må vi se, om det gør det bedre. Det håber jeg. Nå, sidste gang. Okay, nu tror jeg faktisk, det bliver lidt pænt. Fordi hvis vi kigger på tiderne, 7 sekunder, 19 sekunder, I skal lige til mig, hvordan jeg ikke kan finde noget at stille op. Altså, ja, det skal vi ikke kigge på. Men nu tror jeg faktisk, det bliver en lille bitte smule pænere, end det gjorde før. Så, nu sætter jeg i gang i det igen. Okay, er vi klar? Sidste gang. Det bliver finale skud. Så for satan. Okay, vi starter godt ud. Med et pænt batteri. Okay. Det er det virkelig pænt, faktisk. Og... Wow. Det minder mig lidt om Sandstorm, det er heroppe. Det der. Det minder om Sandstorm, jeg ved ikke hvorfor. Fortændelsen. Men det er virkelig pænt. Og der er fontænen også i gang. Wow. Det er pænt. Der kommer den anden fontæne. Nu ser det virkelig pænt ud. Nu kommer der et nyt batteri. Okay. Wow, det er også pænt. Wow. Og det er det fandme pænt. Okay, det er det virkelig pænt. Det synes jeg faktisk har gjort godt. Lige den her faktisk, synes jeg faktisk, at jeg har gjort okay.
Oh shit, hvad fuck var det der? Hvornår kommer Krystallerbomben til sidst, som finalen? Vi vinder spil. Oh shit, der kom den. Hold nu helt kæft. Wow. Wow, siger jeg bare. Hvordan kan man få sådan nogle grafikker til at være så pænt i et spil? Siger jeg bare. Wow. Nå, det var så det for den her video i dag. Jeg håber, I synes, det var en god video. Ja, nu hvor jeg lige prøver noget nyt, hvor I spiller et spil. Jeg håber, I synes, det var sjovt. Og så husk nu at gå ned og like og subscribe til min kanal, hvis I synes, det var sjovt. Så skal jeg nok lave en ny episode af det her. Så ses vi i næste video til min nytårsaftens vlog. Ses.